Nu vil jeg vise, hvordan man regner vinkelsummen i en trekant, men først vil jeg bevise, hvordan det fungerer. Så vi ved, at en cirkel har hele vejen rundt af 360 grader. Det der, det er en cirkel. Og hvis vi så tegner en linje igennem, så er hver side af den her cirkel 180 grader. Så det vil sige, at en side af en linje, altså den her vej rundt en halv cirkel, er 180 grader. Hvis vi så tegner to linjer, som krydser, så vil det sige, at hele den her vinkel, den skal give 180 grader. Og så som et eksempel, så har vi V her, som er vinklen, og for at det skal kunne give 180 grader hele vejen rundt, så er vi nødt til at sige, så det her, så V plus den her side nødt til at give 180. Og det vil så sige, at V her, det er V minus 180. Det samme gælder den her vej rundt, at hele vejen rundt her, så giver det også 180. Og så ved vi jo, at for at få 180 den her vej rundt, så er vi så nødt til at sige V minus 180 plus 180. Det er så vinklen her. Og V minus 180 plus 180, det er egentlig bare lige med 180. Nej, det er egentlig bare lige med V. Så vinklerne her, der er over for hinanden, de er ens. Og V minus 180, så gør vi det her igen. Så vi har hele vejen rundt af det 180 grader. Så siger vi bare igen 180 minus V. Så ud fra det ved vi, at to vinkler, der er over for hinanden, de er ens. Og samlet skal de give 180 grader i en halv cirkel. Hvis vi så har en trekant, det er god streg. Hvis vi har en trekant, noget i stilen af det her, det er så trekanten. Så har vi tre forskellige vinkler. Vi har A, og vi har B, og vi har C. Og som man kan se her, så er det her faktisk bare en samling af linjer, der krydser hinanden. Og vinklen overfor vil så være ens. A her, B her, C her. Og den vinkel, der er hernede, er den samme vinkel som den, der er heroppe. Fordi det er den samme linje, både her og her. Så der er også C heroppe, og der er også B heroppe. Og så overfor hinanden er det B og C. Og så kan man så se, at C plus A plus B vil gøre alle alle trekantens vinkler, de er så lige 180. Jeg skal bevise Pythagoras' sætning. Og det første vi skal gøre for at bevise Pythagoras' sætning, det er ved at tegne en trekant. Efter vi har tegnet vores trekant her, så kan vi tage den 4 gange og sætte den ved siden af hinanden, så den danner to firkanter. Firkanten indeni og firkanten udenpå. Det vi kan se, det er, at indeni så har vi det, der hedder C i anden, som betyder at C gange med sig selv. Nu hvor jeg har tegnet det her, så kan vi se, at vi har metode 1 her og metode 2 hernede. Forskellen her, det er, at vi har flyttet rundt på trekanterne, de 4 trekanter, vi har, inde i den store firkant, som vi taler om før. Det vi har, det er, at den her side, det hedder B. Den her side er også B, hvilket betyder, at vi har firkanten her, som er B i anden. Fordi hvis vi skal regne arealet af en firkant ud, så skal vi tage 2 sidelængder og gange det med hinanden, som giver B i anden. Det samme sker hernede.
her i bunden. Så har vi sidelængderne A her, og sidelængderne A her. Og hvis vi ganger A gange A med hinanden, så får vi A. Og derfor kan vi så se, at hypotenusen af en trekant ganger med sig selv giver C'en, og så A'en plus B'en lige med C'en. Hey drenge og piger, i dag skal vi lære om cosinusrelationerne version 1. Mest bare fordi, at bevise cosinus er alt for svært. Først skriver man A. Ja. Er lige med B. Jan. Plus C. Jan. Minus 2. Og så skriver man gange B gange C, og så gange cos. Så gør man med et stort C, hvis man bruger B, men ellers så gør man ikke. Slut. Det er det. Parentes. Stort A, fordi det er en vinkel. Og så skriver man solve ind i sin hjerne. Nu vil vi også lige vise de to andre variationer. Her har vi den anden, det er bare hvor du putter B foran, og så bytter du B ud med A, og så videre. Og det samme hernede med C i stedet for B eller A.